Er der ikke en fucking so, der kan give mig noget håndsprit? Stiv pæk står op, kigger til TV2. Kroner udbrud, det kunne jeg godt bruge. To ugers ferie, er vi klar igen? Og vi spiller bang, og vi er tilbage igen. Ryk, ryk, ja jeg rykker ud. Ja jeg pakker, pakker som en fucking postbud. Ikke glem, det er ferie på forskud. Malas Geis laver indbrud. Vi skulle have været til Roma, stod det turen aflyst. Nu er der ingen corona. Hvad med tur til Barcelona? Ikke stop mig, men smid mig i en koma. Bro, kommer du i skole i dag? Bro, jeg skulle få corona. Nej bro, er du okay? Hvad mener du bro? Det er to års ferie, jeg har aldrig haft det bedre. Spørg! Ja bro, jeg har lige fået to tænderkænd i går. Nu er de smittet. Vi skal corona. Jeg har aldrig haft det bedre. Spørg! Ja bro, jeg har lige fået to tænderkænd i går. Nu er de smittet. Vi skal have corona.